hvor mor ruller due hver dag. De bliver glatte og uden en krølle, så smukt de kan lægges i skab. Far han hamrer og saver i værkstedet nede i kælderen, mens mor laver maden i køkkenet til alle de sultne i huset. Hos bedstemor ude på landet, der fyres der op med koksen. Jeg vågner, imens temperaturen bliver tålelig oven for dynen. Jeg husker, jeg besøgte min storesøster på hospital. Nej, det var forkert. Undskyld. Der er tryghed og masser af varme og ro til dagens gerning. I dag må jeg skabe roen og trygheden inde i hjertet. Hvordan har nutidens børn mon tryghed og omsorg i livet? Har vi for travlt til at give dem nærhed og nærvær i nuet? Det var det. Og så er der også, det er lidt i samme stil, men alligevel ikke helt. Det er noget med, hvad jeg husker. Jeg husker, at jeg sad bag min bedstefars knallert, når han trak den om i skuret bag ved huset. Den var varm. Jeg husker, da mor sagde, jeg tror, det er nu. Hun havde vejr. Jeg husker, min far sagde, så ødelægger jeg rullen. De skændtes om natten. Jeg husker, at min storebror passede mig, da far og mor skulle i byen. Han gav mig en skefuld sukker med et cigaretskod i. Jeg husker, at far plukkede muslinger under stenene ved stranden. Vi kogte dem i en dåse over bålet. Jeg husker, at jeg sad bag på min fars cykel op ad et træ. Han hjalp min storesøster op ad en stor vandpyt. Jeg husker, at jeg besøgte min storesøster på hospitalet og havde brombær fra haven med. Nogle dage efter døde hun. Jeg husker, at vi havde en tam krage, der altid kom, når vi kaldte på den. En dag var den væk. Jeg husker, at jeg fik armen i klemme i vridemaskinen. Så kom ambulancen og hentede mig. Jeg husker, at jeg prøvede at forhindre min søster i at falde i søvn. Så sagde jeg, Eva. Når hun svarede, sagde jeg, pøls. Det var det.